De sidste årene har været tøffe for japanske SUV'er. De roses fortsat for pålidelighed og funktionalitet, men ydelse og stil har faldt. Endda mere chokerende er, at nogle legender nå er tabere. Vor liste over de bedste og værste japanske SUV'erne for 2025 hjælper dig at vælge klogt. Vi afslutter med en kontroversiel tone, så følg med. Ja, netop. Din favorit SUV blev kanskje udeladt. Vi starter med de værste japanske SUV'erne. På 5. plads, Acura MDX. 2024 MDX, nå i 4. generation, hænger fortsat efter sine europæiske konkurrenter. Den prøver at konkurrere med BMW X5 og Audi Q7, men kommer til kort. Håndteringen er, for at være retfærdig, et plus. Acura har godt greb takket være suveræn firehjulstræk. Mellem 1000 og 500 føles tryg i vådt vejr og svinger som en mindre SUV. Styringen er rask og præcis, men her stopper rosen. Motoren er ikke spændende. Den 3,5 liters V6 basismotoren virker svag for en premium SUV. I tester tog det 7,5 sekunder under 60 miles per time. Træt sammenlignet med konkurrenten i klassen. Interiøret er behageligt, men teknologien skriger ikke luksus. Du forventer mere kraft, punch og wow-faktor for et premiummærke. Det er 2024 MDX sit problem. Den lover mere end den leverer. Den er grej, men glemmelig. Med mindre du får en god pris eller elsker mærket, er dette ikke det bedste købet i klassen. På 4. plads, Nissan Rogue. Ved første øjekast virker Rogue som en vinder. Flot design, anstændig teknologi og et kendt mærke. Men lad dig ikke lure af facaden. Under overfladen er det problemer. Først, gearkassen. Rogue bruger ikke en god CVT. Den slitter under pres, er brukkete og føles gummiagtig. Chauffører klager over rare lyder, rykkede gearskift og til og med total havari. Det vil du ikke have på daglig basis. Byggekvaliteten skuffer os. Harde plaster, kedelige finisher og støj i kupéen gør, at den føles billigere end konkurrenterne. Paneler rasler, og knapper virker skøre. Den holder ikke over tid. Modellene fra 2014 til 2016 og nogle 2020 varianter fik flest klager. Selv om nyere modeller virker like, vedvarer mange problemer. Rogue begynder at fremstå som et dårligt valg, og dens tvivlsomme historik giver liten tillid. Det findes smartere alternativer, som vi kommer til senere. På 3. plads, Mitsubishi Outlander. Ikke lad dig lure af det fancy udseende. Den har en teknologirig specifikationsliste, romslig kabine og stilig design. Men efter nogle ture begynder glansen at falme. Det laveste punktet var i 2018. Selvom den ikke havde flest klager, var problemerne ikke små. Tidlig bremseslitage er mest irriterende. Ejere byttede bremseklodser bare måneder efter køb på grund af svage deler. Elektriske problemer dukkede også op, med biler som mistede strøm eller ikke startede. Den 2,4 liters 4-cylindrede basismotoren er svag, slitter under belastning og føles underdreven. Plug-in hybriden er det eneste gode alternativet for anstændig ydelse. Drivstofeffektiviteten er grej. 24 miles per gallon i byen, 30 mile per gallon på motorvejen. Men det er ikke det forbrugere søger i dag. Sikkerhed. NHTSA gav AVD-modellen bare 4 stjerner, mens konkurrenter får 5. Til 31.500 og 510 koster den mere end 3 af de bedste SUV'erne på lista hvor, som vi kommer til senere. På 2. plads, Toyota CHR. At Toyota er her kan overraske, da 2021 CHR er et svart får i en god line-up. Den sporty, dristige stilen tiltrækker opmærksomhed, og fjæringen er overraskende komfortabel, glat over fartshumper og hul. Den føles let og håndterbar i svinger. Men her stopper godnyhederne. Sigten er elendig. Kort bakrute og tykke bakre stolper gør parkering og filskift til et gættespil.
Hastigheden eller manglen på den er næste problem. CHR bruger over 11 sekunder fra 0 til 60 miles per time. Drivstofeffektiviteten er god på 20 miles per gallon totalt, men motorlyden ødelægger oplevelsen. Den 1,8 liters hybriden brummer stille ved lav hastighed, men hyler under pres. 2,0 liters motoren er lidt bedre, men klager fortsat under belastning. Det slitter dig ud uden at ødelægge turen helt. CHR er bra for komfort, stil og økonomi, men mangler praktikalitet, ro og kraft. Den holder ikke følge med konkurrenterne. Den sidste kan svie lidt, specielt om du har et svagt punkt for den fra før. På første plads, Nissan Pathfinder. I 2025 er Nissan Igon en af de værste SUV'erne, du vil angre på at købe. Pathfinder har længe været en elsket familiebil, men nyere modeller har flere problemer end fordeler. Det findes langt bedre 3-rad SUV'er i denne prisklassen. Pathfinder er romslig og stille, perfekt for langture. Men stram styring begrænser terrængegenskabene. Den tager dig dit du skal, men mangler spænding og ægte tilbagemelding. Den føles mere som et værktøj end et eventyr. Kvalitetskontrolproblemer og tidligere tilbagekaldinger gør, at den sakker agter ud. Medmindre du er en ægte Pathfinder-fan, er ældre modeller fra 1987 til 1995 det bedste valget. De nyere modellerne holder ikke følge. Når til de bedste japanske SUV-ene i år. På 5. plads, Honda Pilot. Hondas største bil har alt du trænger i en 3-rad SUV. En 3,5 liters V6 motor yder 285 hestekræfter og 260 pund-fot drejemoment. Med 4-hjulstræk giver den kraftig acceleration og 5.000 pund slæbekapacitet. Men det er mere end bare muskler. På motorvejen får den op til 27 miles per gallon, 19 i byen, imponerende for en stor familiebil. Årlig vedligehold er også bedre end klassen, med en gennemsnitlig kostnad på $7.300 over 10 år, mod næsten $15.000 for konkurrenter. Sikkerhed er prioriteret. 2025 Pilot vandt IIHS Top Safety Pick Plus Award, så du er tryg om tryghed er vigtig. Det bør være. Pålitelighed. 2025-modellen scorede Tugfires ud af 100 hos J.D. Power. Nogle ejere rapporterer 300.000 miles uden store problemer. Indvendig er den praktisk med smart teknologi, nok lasteplads for ture, udstyr eller shopping og plads til 8. 2025 Honda Pilot kombinerer pålitelighed, sikkerhed, kraft og romslighed. Men vil du have noget mere robust, er den næste SUV'en bedst i klassen. På 4. plads, Subaru Forester. Det er let at se, hvorfor Subaru har en loyal tilhængerskare. 2024 Forester viderefører traditionen med en uslåelig blanding af evner, komfort og tryghed. En 2,5 liters flat 4 motor yder 182 hestekræfter og 176 pund-fot drejemoment, nok for daglig køring og lette terrængeventyr. Den får i snit 20 miles per gallon og har standard 4-hjulstræk for bedre greb i regn, snø og ulendt terræn. Sikkerhed er Foresters stærkeste kort. Med Subaru EyeSight Driver Assist får du automatisk nødbremsing, blindserne varsling om krydsende trafik bak og mere. 2024-modellen vandt IIHS Top Safety Pick Plus. Påliteligheden er høj med årtitre af 100 hos J.D. Power. Nogle ejere har allerede passeret 75.000 km på under et år. Til under $30.000 er det imponerende. Wilderness-udgaven giver tøffere dæk og højere bakkeklaring for eventyrlystne. Vil du have noget mere byvenlig? De næste 2 valgene viser det bedste fra begge verdener. På 3. plads, Mazda CX-5. Når alle kører en, ved du den er god. 2022 CX-5 er mere end en publikumsfavorit.
Det er Mazdas mest populære SUV af en grund. Den kombinerer varig pålidelighed, elegant design og enkel håndtering. 2 motorvalg. En 2,5 liters 4 med et 187 hestekræfter og et 186 pund-fot drejemoment, eller en turboladet version, som yder op til 256 hestekræfter og 320 pund-fot med premium benzin. Begge har Mazdas skyaktiv teknologi for bedre drivstofeffektivitet og respons. Basismodellen får 26 miles per gallon i byen, 13 på motorvejen. Turboen klarer 22 i byen og 27 på motorvejen. Bra for de, som ser på benzinpriserne. CX-5 holder kontrollen med jævn og stabil køring i højere hastigheder. Den er ikke flashy indvendig, men pålideligheden vejer op for æstetikken. Mange CX-5'er passerer 180.000 km, og til $28.000 er det et godt køb for smarthed, kraft og lidt elegance. På andre plads, Lexus GX 460. Af 2023 GX 460 er den mest stilige og sofistikerede versionen af Toyota Land Cruiser, siger Myhe. En 4,6 liters V8 motor yder 300 og en hestekræfter og 320 pund-fot drejemoment. Kraft, når du trænger det, selv på tøffe stier eller med tung last. Drivstofeffektivitet er ikke den styrke med 15 mil per gallon i byen og 19 på motorvejen. Men med GX jagter du eventyr, ikke spare penge. Indvendig mødes du af 3 paneler, en 10,3 tommer stor berøringsskærm med Android Auto og Apple CarPlay og skinseter. Med 3 rader og plads til 7 er det god plads til mandskabet, bagage og udstyr. Komforten giver lange ture ny energi. Sikkerhedsfunktioner inkluderer filskiftevarsling, blindzone overvågning, fodgængergenkending og et prækollisionssystem. Men GX skinner i terrænet. Med adaptiv fjæring og heltid 4-hjulstræk takler den snø, gjørme og grus som en prof. Til rundt $15.000 er den ikke for alle, men perfekt for klassisk robusthed med et luksusmærke. Den bedste japanske SUV'en passer for alle. På første plads, Toyota RAV4. 2018-modellen er kronjuvelen i Toyotas guldbarn. Denne 4. generationsmodellen træffer perfekt på ydelse, pålidelighed og daglig brug. En 2,5 liters 4 yder 176 hestekræfter og 172 pund-fot drejemoment. Drivstofeffektiviteten er god med 23 miles per gallon i byen og 30 på motorvejen. Men her er vrien. Fra 2019 bruger nyere RAV4'er CVT-gearkasser. Til trods for Toyotas pålidelighedsrygte har CVT'er generelt fået kritik for at føles gummiagtige og ældes dårlig. Derfor er 2018-modellen fortsat en favorit med en perfekt 5-stjerners pålidelighedsvurdering fra Kelley Blue Book. Indvendig er den brugervenlig og komfortabel, ikke fancy, men med smart opbevaring og romslige seter for 5. Mange RAV4 når 250.000 miles med minimalt vedligehold. For en pålidelig RAV4, som sparer dig penge, er 2018-modellen det bedste valget. Der har du det, de bedste og værste japanske SUV'ene. Hvad synes du om valgene vore? Del din vurdering i kommentarfeltet nedenfor. Husk at like, abonnere og tjek tilbage for mere.